Hej, det her er en videotutorial til mit anemone design. Jeg har startet med at lægge et enkelt lag af en mørkegrøn lak, som skal udgøre basen til skovbunden. Og I kan også se, at jeg har taget herovre har jeg lagt nogle dråber af lidt forskellige grøn neglelak, som jeg skal bruge til at blande sammen på neglen, så at det får sådan et rigtigt skovbundsudseende. Det jeg gør, det er, at jeg tager bare lidt af de forskellige farver og duer på og blander det på neglen. Og jeg forsøger ikke at blande det alt for meget, sådan så at man stadigvæk kan se de enkelte farver, men at det giver sådan et sammenblandet udseende alligevel. Det tager ikke særlig lang tid og er ikke særlig svært. Ganske hurtigt, og så får det nemlig sådan et rigtig skovbundsudseende. Nu prøver jeg lige at spidse min pensel lidt, sådan så jeg kan komme til at tegne nogle små sorte bølger på neglen, som skal udgøre det for blade til anemonerne. Og til det så bruger jeg en sort neglelak. Det lægger jeg lige en lille dråbe ud af. Jeg tager ganske lidt på. Og tegner små bølger. Det behøver ikke kun være bølger, man tegner. Man kan også tegne lidt lige streger. Alt sammen det er bare med til at give lidt dybde i designet, når man ser på det fra lang afstand. Sådan der. Så skal man lige vente på det tørre. Det tager lige et par minutter. Så har det lige tørret i 2 minutter, og nu skal jeg til at lave anemoneblomsterne. Dem laver jeg med et dotting tool, et forholdsvis stort, hvor rundingen er rigtig stor hoved. Det jeg gør, det er, at jeg dypper den lige i min hvide neglelak, og så sætter jeg et par prikker på neglen. Jeg vil gætte på 3 passer okay til den her negl. Og så er jeg sådan set færdig med den. Så skal jeg bare med en pensel tegne små blade på. Og jeg plejer at lave en 5 eller 6 blade hele vejen rundt. Og det laver jeg bare som nogle små streger ud fra. Igen fordi at selvom at det ser lidt skørt ud helt tæt på, så lige sådan at man kommer langt frem, som normalt når man kigger på sine negle, så ser det rigtig fint ud. Der. Så mangler man at komme lidt lyserødt i blomsterne, eller lilla, eller hvilken farve man synes, at ens anemoner skal have. Jeg kunne godt tænke mig at gøre en af dem lidt lyserød. Og til det der bruger jeg en neglelak fra Depot Lipman. Jeg har en neglelak, som hedder Candy Shop, hvor der er sådan lidt glimmer i den, samtidig med en lyserød base. Der tager jeg bare en lille smule og lige dupper ind i midten. Sådan der.
Og så det sidste, som skal gøres, inden der skal toplak på, det er lige at tegne et par små gule prikker, som udgør det for midten. Der er lidt gult, og man skal ikke bruge særlig meget. Her er det vigtigt, at man har en meget spids pensel. Så man kan med fordel lige tage 2 fingre og lige trække den helt spids. Det man gør, det er, at man tager bare tegner bitte små prikker. Der behøver ikke være særlig mange i, også i den, som man kommer lidt lyserød i. De skal næsten ikke kunne ses. Jeg ved ikke engang, om I rigtig kan se dem på videoen, men det er alt, der er med til lige at give det ekstra til udseendet på blomsterne. Så skal det lige tørre i et minut tid, inden man kommer toplak på. Og så, når man har kommet toplak på, så kommer det til at se sådan her. Det giver lige lidt ekstra shine til neglene. Og plus, at når der kommer toplak på, så er det som om, at farverne klarer en lille smule op. Jeg håber, at det var til at se, hvordan jeg har lavet mit design nu, og at I vil prøve det derhjemme.